Hej, jeg hedder Frederik Vinsløv, og jeg er læge og neurolog. Med mindre du er en kæmpestor neuronørd ligesom mig, så har du sikkert aldrig hørt om Charles Miller Fisher, hvilket i min optik er en kæmpestor fejl. Navnet tilhører en afdød kanadisk neuropatolog og klinisk neurolog, som brugte det meste af sin karriere på at beskrive meget af det, vi ved i dag om neurologi, og særligt inden for subspecialet stroke. Og det er altså i en tid, hvor man ikke havde mulighed for at undersøge hjernen med f.eks. avanceret billeddiagnostik. I dag vil jeg fortælle om neurologen og fænomenet Miller Fisher, og hvad vi kan lære om ham i dag for at blive bedre neurologer, læger og måske mennesker generelt. Hvor normale mennesker måske har en plakat med Cristiano Ronaldo, Taylor Swift eller Mette Frederiksen hængende på væggen, så har jeg et citat af Charles Miller Fisher. Han er mit helt store idol. Ikke fordi han var specielt god til at tale, eller var særlig charmerende, eller så særlig godt ud, men fordi han var en vaskeægte pioner inden for det område af lægevidenskaben, som jeg interesserer mig rigtig meget for, nemlig blodpropper og blødninger i hjernen. Med sin måde at være på og sin tilgang til faget, så personaliserede han i mine øjne den ideelle læge og videnskabsmand. Herudover gjorde han nogle super vigtige opdagelser inden for mange områder af neurologien, som jeg også vil komme ind på i denne her video. Bare lige kort om manden bag navnet. Miller Fisher blev født i 1913 i Waterloo, Canada, med en søskendeflok på 10. Han blev uddannet som læge i 1938 i en alder af blot 25 år, og begyndte kort herefter sit første arbejde på det lokale hospital og siden i hæren. Her fungerede han som militærlæge under 2. verdenskrig, lige indtil den dag, hvor hans militærskib Voltaire desværre sank, og han blev taget til fange af tyskerne. De næste 3,5 år brugte han derfor i en tysk fangelejr, langt væk fra familie og venner. Miller Fisher var blevet gift nogle år forinden, og da han blev taget til fange, der var hans kone faktisk gravid med deres første datter. Det betød, at Miller Fisher først så sin datter, da hun var 3 år gammel. Da han kom tilbage til Canada, så fik han en hel måneds orlov til lige at vende tilbage til hverdagen. Men så skulle han også tilbage til arbejdet for at uddanne sig til neuropatolog og neurolog. Efter blot 3 års arbejde i Canada, rykkede han videre til Massachusetts General Hospital i Boston, hvor han gjorde nogle af sine største observationer og opdagelser. For bare at nævne et lille udpluk af hans største opdagelser, så var han den første til at beskrive forbigående blodpropper til hjernen, også kaldet TCI-tilfælde, inden en vedvarende blodprop. Han var den første til at identificere, at forsnævring af halspulsåren kunne være en vigtig årsag til blodpropper i hjernen. Han lavede store bidrag til at understøtte anvendelsen af kraftig blodfortyndende medicin til patienter med blodprop og hjerteflimmer. Og så beskrev han mange af de såkaldte småkarsyndromer, som vi stadigvæk refererer til i dag. Han forbedrede forståelsen af såkaldte halskardissektioner, som er en lille opsplitning af en indre membran i halsens blodårer. Men han har også udviklet en gradering af hjerneaneurismer i forhold til risikoen for hjerneblødning, og en særlig test for, om udvidet væskerum i hjernen kunne skyldes sygdommen normaltrykshydrocephalus. Mens jeg sidder her og redigerer videoen, så kommer jeg i tanke om, at Miller Fisher jo selvfølgelig også var den, der beskrev den sjældne variant af Guillain-Barré syndrom, kaldet Miller Fisher syndrom. Det gjorde han i 1956. Det skal selvfølgelig også med. Men det, der gør, at jeg er fan, det er faktisk ikke engang alle de her store opdagelser, som han gjorde i en tid, hvor der ikke var mulighed for avanceret billeddiagnostik og andre komplekse undersøgelser. Miller Fishers superevne ligger i hans særlige kliniske egenskaber og personlighed. I forbindelse med Miller Fishers pension i 1980, så publicerede hans lærling, den senere store stroke-neurolog Louis Kaplan, nemlig de 17 regler, de såkaldte Fisher Rules, som afspejlede Miller Fishers tilgang til lægefaget. Og mange af de her regler forsøger jeg at bruge som pejlemærker i min lægegerning. Den første regel, sengekanten kan være dit laboratorium, er måske lidt svær at forstå lige til at starte med. Her mener man ikke, at man skal betragte patienten som et forsøgsdyr og hospitalet som et rigtigt laboratorium, men snarere at man skal udspørge og undersøge patienten lige så grundigt, som hvis han deltog i et videnskabeligt forsøg. Grundighed var en vigtig dyd hos Miller Fisher. I Fishers anden regel, beskriv kvantificerbart og præcist, understreges det, at Miller Fisher lagde vægt på, at man også beskrev de kliniske fund meget grundigt, lige så grundigt som man ville beskrive fund under et mikroskop. Miller Fisher var kendt for at kunne tale i flere timer med en patient, som han allerede vidste hvad fejlede, for at beskrive symptomerne mere detaljeret
og selv lære mere om tilstanden. Denne viden kunne han så bruge til sine fremtidige patienter. Det var en sund erkendelse af, at vi stadigvæk ikke ved alt, hvad der kan vides. Måske skal lærebøgerne skrives om. Dette understreges i Fischers 3. regel. Læg særlig mærke til specifikke informationer hos patienter, hvor diagnosen allerede er kendt. Og Fischers 4. regel. Detaljerne i en case er vigtige og adskiller eksperten fra lærlingen. Reglerne fastslår, at arbejdet som kliniker ikke er en sidebeskæftigelse for Miller Fischer, men er den vigtigste del af hans lægegerning. Mange af reglerne handler om, hvordan man stiller den rigtige diagnose, som er yderst vigtigt i neurologien. Særligt regel 6, 7 og 8 omhandler dette emne, hvor den tidsmæssige udvikling af symptomerne fremhæves som et vigtigt element, og hvor der advares mod faren ved at låse sig fast på en enkelt diagnose tidligt i udredningsforløbet. Jeg har lagt et link til artiklen med alle reglerne nedenfor i beskrivelsen. Min favoritregel har dog ingenting at gøre med at stille diagnoser eller behandle sygdomme. Den 17. og sidste regel er helt genial og fanger noget helt essentielt i Miller Fischers virke, som uden tvivl har gjort ham til en dygtigere læge og forsker. Bevar en livlig interesse i patienter som mennesker. Det kan lyde lidt underligt. Selvfølgelig er patienter mennesker. Men i den sammenhæng skal man jo huske, at læger og andre sundhedspersoner ser måske 10-20 patienter om dagen, og man derfor let kan falde i den fælde at se patienter som et tal på et skema, snarere end som mennesker af kød og blod. Den fælde må vi aldrig falde i, og patienter har krav på at blive mødt som et menneske med en forhistorie, med drømme og bekymringer, en familie og ikke bare en diagnose på et stykke papir. Charles Miller Fischers bidrag til neurologi og stroke er omfattende og banebrydende. Men hans arv rækker ud over de videnskabelige resultater. Fischers 17 regler giver en dyb indsigt i den ideelle kliniske praksis, hvor forståelsen for patienter som unikke individer fremhæves. Dette gør Miller Fischer til et tidsløst forbillede for læger og medicinstuderende, som ønsker at forene faglig indsigt og medmenneskelighed i deres arbejde. Tak fordi du så med i den her video. Hvis du godt kunne lide videoen og er enig i dens grundlæggende pointer, så giv den gerne et thumbs up. Hvis du gerne vil se lignende videoer i fremtiden, så kan du overveje at subscribe på knappen nedenfor. Vi ses!